Hemmeligheden bag renovering af gamle møbler ligger i forberedelsen. I denne video gennemgår vi, hvordan du klarer forberedelsesprocessen. Du skal bruge følgende produkter og værktøj. Som start er det vigtigt at give dit møbel en grundig rengøring. Brug en fugtig klud med lidt sæbe. Nu er du klar til at fjerne den gamle maling. Smør et lag maling og lakfjerner på møblet og lad det tørre godt ind. Når det er helt tørt, kan du bruge en palet eller spartel til at fjerne den gamle maling. Bagefter kan du bruge sandpapir på en slibeklods til at gøre møblet helt klar til ny maling. Når du er færdig med at slibe, kan du tørre dit møbel med en fugtig klud. Gør til slut kluden våd med trærens og rengør dit møbel grundigt. Husk at komme godt ind i alle hjørner og kanter. Nu er dit møbel klar til en ny omgang maling. Så er det fikset.